Nå, Frederik, hvad er det, der gør, at vi sidder her på Treasure Island, hvor solen har gået sin gang 25 grader over himlen, og vi ikke kommer ud af stedet? Jamen, lige efter vi har spist frokost, skulle jeg lige skifte nogle af mine nye objektiver op i bagagerummet, og så var det lige vejen, at jeg skulle tage et billede, så jeg smækkede bagagerummets lågen i, og glemte at, eller huskede i det øjeblik, at jeg gjorde det, at nøglen lå nede i bagagerummet. Så det vil sige, at vi har låst nøglen ned i bagagerummet. Så vi er nu stuck på anden time. Nej, tredje time på Treasure Island. Anden time. Men vi er mindre nok halvanden time endnu. På Treasure Island. Skatteøen på dansk. Så man kan sige, det er måske ikke det værste sted at være stuck. Der er udsigt til Bay Bridge, til både nord og øst. Ikke nordøst, øst og vest, mener jeg. Men vi har fandme ikke fundet den pirat endnu, der kan åbne nøglen, og skatten ligger bag. Der er ikke nogen pirater her på Skatteøen. Det er der sgu ikke, nej. Men der er udsigt til San Francisco. Det er sgu noget lort. Det er faktisk for helt ærligt pisse irriterende. Men, ja. We live at the sunny side of the street. We live at the sunny side. Som Knack skriver, vi sætter spejle til alle dem, der lever på skyggesiden, og råber længe leve mangfoldigheden.